Jeg skal til at slå masker op, og inden jeg går i gang, har jeg taget en god lang garnende her, som jeg tager tættest på mig selv. Så fører jeg garnet over min tommelfinger og pegefinger og holder fast med de 3 andre fingre. Så tager jeg min strikkepind og ligger under garnet og hiver lidt tilbage. Så skal jeg have min strikkepind her ned under garnet her ved tommelfingeren, ind i den lykke, der er her, op og henter garnet ved pegefingeren ved at gå oppefra og bagom garnet. Nu ligger garnet så rundt om min strikkepind her, og så trækker jeg det tilbage, hvor jeg kom fra. Så lader jeg min tommelfinger glide ud af den lykke, der er her, og tager den ned imellem garnet igen og strammer op. Nu har jeg 2 masker her. Første gang jeg har slået masker op, jeg tager fat i de 2 masker, går ind i lykken nedefra op, henter garnet og tilbage igen. Og den her gang har jeg kun slået 1 maske op, som vi gør fremover. Jeg holder fast i maskerne, laver samme bevægelse ned under ved tommelfingeren, henter garn ved pegefingeren og tilbage. Og sådan her bliver jeg altså ved, indtil jeg har slået de antal masker op, der står i opskriften, jeg skal bruge. Nu er jeg klar til at strikke min første pind. Jeg vender arbejdet rundt, og så skal vi strikke frem og tilbage. Og vi skal strikke frem og tilbage i glatstrik. Den første pind er her fra vrangsiden, og jeg finder lige garnet frem, som hører til mit garnnøgle. Den første maske her, den strikker jeg ret. Det er vores kantmaske, og så strikker jeg vrang hele vejen hen, indtil jeg har 1 maske tilbage på pinden. Når jeg så har 1 maske tilbage, så strikker jeg masken ret. Det er også kantmasken. Så vores kantmasker, de skal altid strikkes ret, uanset om du er på ret eller vrangsiden. Og kantmaskerne er altså den første og sidste maske på strikkepinden. Når jeg så er på retsiden, så strikker jeg alle maskerne ret. De her 2 pinde, dem skal du gentage ind til dit arbejdemål og de antal centimeter, der står i opskriften. Og det skal du altså måle hernede fra din opslagskant og op til din strikkepind. Når du så er færdig med at strikke bagstykket, så skal du lave udtagninger på hver anden pind til ærmegabene. Det gør vi fra retsiden, og jeg starter med at strikke de antal masker ret, der står i opskriften. Jeg går ind forfra, og så skal jeg strikke lænken her drejet ret. Så jeg går ind i lænken her i det bagerste maskeled, og strikker den sådan der, drejet ret. Og strikker ret, indtil der er de antal masker tilbage på min venstre strikkepind, som så står i opskriften. Når du har strikket hen, så der er de antal masker tilbage på din venstre strikkepind, som der står i opskriften, så skal du lave en udtagning, som hælder til højre. Så skal jeg ind i masken bagfra, eller lænken hernede skal jeg ind i bagfra, og så strikker jeg den ret. Og strikker resten af maskerne ret. På vrangsiden skal du strikke alle maskerne vrang og kantmaskerne ret. De her 2 pinde, dem skal du gentage de antal gange, der står i opskriften. Når du så er færdig med at lave dine udtagninger her på bagstykket, så skal garnet brydes, og det gør vi altså ved at klippe garnet over med en garnende på cirka 10-15 cm. Så skal maskerne her lægges til hvile, og det gør jeg ved at bruge en uldnål her og noget garn i en kontrastfarve. Jeg vil altså anbefale at finde noget garn i en kontrastfarve til at lægge maskerne til hvile på. Jeg har sat garnet på min uldnål, og jeg fører uldnålen ind fra højre side og løfter maskerne af. Og løbende så trækker jeg så maskerne ind på den garnende, jeg har her.
gør jeg med alle maskerne, indtil alle maskerne er sat til hvile og sidder på mit garn. Så binder jeg lige en knude på mit hjælpegarn her. Og så har jeg altså lagt alle maskerne til hvile. Nu vender jeg bagstykket rundt her, og så skal vi samle masker op til venstre forstykke. Og det er altså venstre side, når man har projektet på. Så det er herovre i venstre side, fordi halsen og nakken er her i midten. Når vi skal samle masker op, så skal vi samle masker op i de her masker, som ligner et V. Så vi skal altså ind i rækkerne, hvor maskerne vender som et V. Vi skal starte helt ude fra kantmasken, så den første skal vi samle op herude i kanten. Og så går vi hen til den første og tæller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og så videre, indtil du har nået de antal masker, som du skal samle op. Når du så har fundet det sted, hvor du skal starte med at samle masker op, så kan du stikke din strikkepind igennem, og så lægger jeg garnet til. Min garnende, den ligger herover i min højre side. Så fører jeg garnet igennem her ved at hente det med min strikkepind. Så nu har jeg været i et V herover, en maske og hente garnet. Jeg går videre til den næste her. Og strikker garnet op. Fortsætter. Og jeg fortsætter hele vejen hen, indtil jeg når ud til kantmasken herude. Husk at tælle dine masker undervejs, så du er sikker på, at du får samlet det rigtige antal masker op. Så vender jeg arbejdet rundt, og så skal vi strikke forstykket her i glat strik. Og vi strikker det på samme måde, som vi strikkede bagstykket, så kantmaskerne skal altid strikkes ret. Så strikker vi maskerne vrang på vrangsiden og ret på retsiden her imellem kantmaskerne. Og det skal du gøre indtil dit arbejde måler de antal centimeter, der står i opskriften. Og det er altså forstykket, så det skal måles derfra, hvor vi samlede maskerne op. Når du så har strikket dit forstykke, de antal centimeter, der står i opskriften, så skal vi til at lave udtagninger på retsiden, så vi får lavet en runding ind mod halsen. Jeg strikker 3 masker ret, flytter maskemarkøren, og så laver jeg en udtagning, der hælder til venstre. Og strikker alle maskerne ret resten af pinden. Vender arbejdet og strikker kantmaskerne ret og de andre masker vrang. De her 2 pinde, dem skal du gentage de antal gange, der står i opskriften. Efter jeg har lavet udtagninger på mit venstre forstykke her, så har jeg lagt maskerne til hvile og brudt garnet. Nu er jeg klar til at samle masker op her til højre forstykke. Og der samler jeg maskerne op fra højre side, altså fra skulderen her og ind mod halsen. Jeg skal igen samle masker op i de her masker, som vender som et V. Jeg lægger garnet til med garnenden i min højre side, og jeg starter herude i kantmasken, helt herude i kanten. Samler den første op, og går hen til den første maske, som vender som et V, og fortsætter ind, indtil jeg har samlet de antal masker op, der står i opskriften, jeg skal bruge. Så er den første pind fra vrangsiden, og jeg strikker glatstrik ligesom på venstre forstykke, indtil mit højre forstykke måler de antal centimeter, der står i opskriften. Derefter skal jeg lave udtagninger ind mod halsen, og det er altså i slutningen af pinden, men det skal jeg nok vise. Når du så er klar til udtagninger her på højre forstykke, så skal du strikke ret, indtil der er de antal masker tilbage på pinden, som står i opskriften. Så skal du lave en udtagning, som hælder til højre. Og på vrangsiden strikker du bare vrang og kantmaskerne ret. Og det gentager du de antal gange, der står i opskriften.
Nu er jeg færdig med at lave udtagningerne her på mit højre forstykke, og jeg skal have samlet mit højre og venstre forstykke. Det gør jeg ved at strikke ret hen over alle maskerne her på mit højre forstykke. Så skal jeg lave lykkeopslag i forlængelse af mine masker her. Det gør jeg ved at tage garnet her og min tommelfinger og tage det oppefra og bag om garnet. Så kan jeg tage min strikkepind ned under garnet her ind i lykken og placere garnet oppe på strikkepinden. Jeg gør det igen, tommelfingeren oppefra, bagom og op på strikkepinden. Nu har jeg slået 2 lykkeopslag op, og jeg bliver ved indtil jeg har de antal masker, der står i opskriften, jeg skal slå op. Når jeg så har lavet de antal lykkeopslag, jeg skal lave, så skal jeg strikke videre over på mit venstre forstykke. Men maskerne her skal vi så lige have sat op på vores strikkepind. Det gør jeg fra vrangsiden, så jeg vender mit arbejde rundt og tager den strikkepind, som ikke sidder på højre forstykke. Jeg går ind i maskerne her, som ligger til hvile fra højre side, og følger det hjælpegarn, som maskerne ligger til hvile på, og sætter alle maskerne over på min strikkepind igen. Når alle maskerne så sidder på min strikkepind, så kan jeg klippe mit hjælpegarn her og trække det ud. Så vender jeg mit arbejde rundt, så jeg igen er på retsiden. Og nu kan jeg strikke hen over mit venstre forstykke ved at strikke ret hen over alle maskerne. Og så har jeg altså samlet mit højre og venstre forstykke. Nu kan jeg så fortsætte herfra med at strikke frem og tilbage i glatstrik, ligesom jeg gjorde på bagstykket. Og det skal jeg gøre indtil mit arbejde måler de antal centimeter, der står i opskriften. Og det skal jeg måle heroppe fra, hvor vi samlede masker op og ned til strikkepinden. På vrangsiden skal vi fortsat strikke kantmaskerne ret. Når du så har strikket frem og tilbage i glatstrik indtil forstykket, det måler de antal centimeter, der står i opskriften heroppe fra, hvor vi samlede maskerne op, så skal du lave udtagninger til ærmegab, og det er altså på præcis samme måde, som vi gjorde heromme på bagstykket. Nu har jeg strikket mit forstykke, og jeg er klar til at samle mit for- og bagstykke. Jeg starter med at samle maskerne op her på mit bagstykke, og det gør jeg fra vrangsiden. Sætter jeg alle maskerne op på min strikkepind her. Nu har jeg fået placeret alle bagstykkets masker her på min strikkepind, og jeg laver lykkeopslag i forlængelse af den strikkepind her, som sidder på forstykket. Og jeg slår de antal masker op, der står i opskriften. Herefter strikker jeg over på mit bagstykke, ligesom vi gjorde med forstykkerne. Og strikker ret hen over hele bagstykket. Når du så har strikket ret hen over hele bagstykket, så skal du lave lykkeopslag igen. Og ved de her lykkeopslag skal du placere en maskemarkør i midten af dine lykkeopslag. Så jeg slår halvdelen af de lykkeopslag op, der står i opskriften. Så placerer jeg en maskemarkør og slår den anden halvdel op. Og så kan jeg så samle med forstykket herover og strikke ret. Nu har jeg samlet mit for- og bagstykke og skal strikke rundt i glatstrik. Det vil sige, at jeg skal blive ved med at strikke ret på alle maskerne hele vejen rundt. Det her det er min omgangsmarkør og markerer, når jeg har strikket en hel omgang rundt. Jeg skal strikke ind til mit arbejde måler de antal centimeter, der står i opskriften. Og det er mål her fra ærmegabet, vores lykkeopslag og op til strikkepinden. Jeg har nu strikket fra ærmegabet her i glatstrik rundt indtil mit arbejde måler de antal centimeter, der står i opskriften. Og jeg er nu klar til at strikke rundt i mønster.
Inden jeg lægger garnet til at strikke i mønster og strikke med 2 farver, så skal vi lige kigge på mønsterrapporten for at se, hvordan vi læser mønsterrapporten. Når vi skal følge et mønster i en mønsterrapport, som der er i denne opskrift, så skal vi starte nede i højre hjørne her og gå mod venstre. Så man skal altså følge de her firkanter for at se, hvor mange masker du skal strikke i hvid, og hvor mange du skal strikke i rød, og så videre. Så her til at starte med kan jeg se, at jeg skal starte med at strikke 1, 2, 3, 4 masker i hvid, og så kommer der en maske, der skal være rød. Det står også beskrevet i skrift i opskriften. Når du så har strikket en hel runde, hvor du har strikket den første linje hernede, og det gentager du altså bare indtil du er nået hele vejen rundt. Så i en mønsterrapport, der er der altså kun et lille udsnit, og det skal du gentage hele vejen. Så start med 4 hvid, en rød, og derefter skal du strikke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 masker hvid, en rød og 3 masker hvid. Det gentager du indtil du når rundt til din maskemarkør, og så har du strikket den første runde i mønsterrapporten. Så går du op til nummer 2 og tæller maskerne igen, hvor mange der skal være hvide og røde hele vejen rundt, indtil du når til nummer 3 og 4 og så videre. Så du følger bare en linje af gangen. Når jeg så er klar til at strikke i mønster, så starter jeg lige med at strikke de 4 masker i hvid, som vi lige har læst i rapporten, vi skal. Så lægger jeg farven til, og jeg har min garnende herover i højre side. Og så er det altså vigtigt, at den her farve, vi har den hvide, som er vores basisfarve, og den røde farve, jeg lægger til, det er vores kontrastfarve. Og den skal altså ligge tættest på mig, når nu jeg skal til at strikke. Og det betyder altså, at det er den røde farve, der kommer til at ligge øverst i maskebilledet, og altså det, der kommer til at poppe mere. Og det ønsker vi jo nu, hvor det er nissehuen, der skal ligge oven på det hvide. Så når jeg holder, der er forskellige måder at holde garnet på, når man strikker med 2 farver. Jeg tager min lange finger ned imellem begge farver her, og så lægger jeg dem så op, så garnerne ligger på hver side af min pegefingerknog her. Og så holder jeg bare fast i garnet hernede mellem. Så strikker jeg en maske i rød. Og nu skal jeg så strikke 7 masker i hvid. Og når jeg strikker mere end 3 masker i samme farve, så skal jeg låse masken undervejs. Jeg starter med at strikke 3 masker i hvid. Og så låser jeg garnet, og det er altså det røde garn her, fordi ellers så får vi et langt stykke, hvor den røde tråd her bare hænger løst bagved. Så det er den røde tråd, vi gerne vil låse. Det gør jeg ved at gå ind i masken her på venstre pind og gå under det røde garn med min strikkepind op og hente det hvide. Nu har jeg strikket 4 masker. Jeg strikker 3 mere, så har jeg strikket 7. Sådan der. Så strækker jeg godt ud i maskerne her, hiver lidt i den røde tråd. Og så kan vi se her bagpå, at den røde tråd, den er altså blevet hæftet her halvvejs. Strikker jeg en maske i rød. Og igen 1, 2, 3. Låser på den 4 her. Strækker lidt ud i maskerne. 1, 2, 3. Så har jeg 7 masker her mellem den sidste røde maske og den næste. Grunden til at jeg holder en god afstand og strækker maskerne tilbage her, det er at for at gøre selve arbejdet mere elastisk, så det ikke krymper helt sammen her og trækker sig sammen, når vi er færdige med at strikke. Så for at arbejdet ligger sig pænest, så sørger jeg altså for undervejs at hive maskerne tilbage her. Så det her, det gør jeg hele vejen rundt. 7 hvide masker og 1 rød. Og på den 4. hvide maske her, der låser jeg så garnet. Nu har jeg strikket en runde, og det passer med, at ligesom her i slutningen af diagrammet, så er jeg også sluttet med 3 masker i den hvide farve. Nu skal jeg strikke nummer 2 linje her, og den er altså ligesom den første, vi har strikket. Sådan er huen her generelt opbygget, at man skal strikke 2 runder, som er ens. Så nu strikker jeg en runde mere, hvor jeg strikker, som jeg lige har gjort. Så der kan jeg bare strikke de hvide masker hvide, og de
røde masker røde. Nu har jeg så strikket 2 runder, så det vil sige, at nu har jeg 2 røde masker her oven på hinanden. Det er hurtigt at identificere dominansfarven her. Nu skal jeg strikke runde 3 og 4, og her der skal jeg starte med at strikke 3 masker i den hvide farve, 3 i den røde, og herimellem skal jeg strikke 5 i den hvide. Og når jeg så skal strikke de 5 masker, så låser jeg altså garnet igen, og jeg kan gøre det samme sted, som jeg har gjort, da vi strikkede 7. Så nu har jeg strikket 3 masker i den hvide her. Så skal jeg strikke 3 masker rød, og det vil sige, at den midterste af de nye 3 masker skal altså være i midten af den ene, vi havde før. Jeg strækker stadig ud i maskerne. Strikker 5 nu. 2, 3, låser på den tredje, 4, 5. Så nu er jeg klar til at gentage hele vejen rundt, at jeg skal strikke 5 hvide og 3 røde. Og det gør jeg hele vejen rundt. Og det gør jeg altså i 2 runder, så her på runde 3 og 4. Nu er jeg færdig med at strikke pind 3 og 4 i diagrammet, og jeg skal videre til pind 5 og 6. Her skal jeg så strikke 5 røde masker undervejs, så det vil sige, at vi nu skal til at låse den hvide tråd bagpå frem for den røde. For den hvide, der skal vi kun have 3 imellem. Jeg starter med at strikke 2 masker her i begyndelsen af min omgang. Så 2 hvide masker, og så skal jeg strikke 5 røde masker, og jeg låser garnet på den tredje, altså den midterste af de 5. Så jeg strikker 1, 2, og når jeg så skal til at låse mit basisgarn heromme, så skal jeg ind i masken hele vejen rundt om garnet her. Og så har jeg strikkepind her til min venstre side, og så henter jeg lige den røde farve med tilbage. Sådan her. Det er en lidt længere tur, end da vi låste den røde farve. Viser det lige igen. Strikker 3 hvide her. Nu behøver vi så ikke længere at låse det røde garn, vores dominansfarve. Jeg strikker 2 røde masker, låser garnet ind i masken, hele vejen rundt om begge 2 garner, og hapser det røde garn med tilbage, og strikker 2 mere. Og så kan vi så se, at vores hvide garn er blevet låst heromme på bagsiden. Så det er altså sådan, man låser sin basisfarve. Og nu fortsætter jeg og strikker hele runden ud, og jeg strikker pind 5 og 6. Så nu har jeg strikket pind 5 og 6, og jeg går videre til pind 7 og 8. Her starter jeg med en hvid maske, og så skal jeg strikke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 røde, og en hvid igen, og 7 røde. Og når vi så skal strikke de 7 røde masker, så låser jeg det hvide garn her på midten igen, så jeg altså strikker 3 røde, låser på den fjerde og strikker 3 røde igen. Nu er jeg så færdig med at strikke runde 7 og 8 i diagrammet. Og her på runde 9, der skal jeg så ikke længere strikke med det røde garn, men jeg skifter til garnet, som jeg skal strikke ansigtet med. Jeg skal strikke samme antal masker som den røde før, så oven på de røde masker strikker jeg bare med ansigtsfarven nu. Og låser stadig på den midterste maske, altså den fjerde her i midten. Starter med en hvid maske. Jeg klipper ikke garnet, mit røde garn her, for der går ikke så længe, før jeg skal bruge garnet igen. Så for vores egen skyld, så vi ikke skal hæfte så mange ender til sidst, så lader jeg altså bare garnet være. Jeg lægger mit nye garn til her. Garnenden til min højre side, og det nye garn skal også være en dominansfarve, så det vil sige, at jeg lægger den tættest på mig her
det er svært at se farveforskellen, men der er altså forskel på de to farver her. Jeg starter med en hvid, strikker hvid oven på hvid, og nu strikker jeg så min ansigtsfarve her oven på de røde masker. Så 7 i alt, låser halvvejs, og 3 mere. Det gør jeg hele vejen rundt. Så er jeg nået til runde 10, og her skal jeg så skifte farve, hvor jeg ikke længere strikker med den hvide bundfarve, men nu tilføjer jeg en mørk farve, som så skal være øjnene her i vores julemand. Så jeg fjerner det hvide garn nu, og så starter jeg med at strikke en med den mørke, 2 i ansigtsfarven, et øje, ansigtet og et øje igen. Så du kan altså altid holde øje her i diagrammet med, hvor mange antal masker der skal være i hver farve. Og imellem ansigterne, så har du så den her mørke farve igen, sådan så du undgår at strikke med 3 farver på én gang. Nu lægger jeg den hvide tråd væk. Jeg undgår altså at bryde garnet, altså klippe garnet, for at vi ikke skal hæfte for mange ender til sidst. Og det er kun lige 2 runder, vi skal have med vores 2 nye farver, vi lægger til. Jeg har garnenden her på det nye garn, herovre i min højre side. Og det er stadig den lyse farve, ansigtsfarven, jeg vil have som den dominante farve, så den ligger altså forrest på mine fingre her. Starter med en maske i den mørke farve, 2 i den lyse, et øje og et øje mere. Og på den her runde, der har vi altså ikke noget tidspunkt, hvor vi strikker mere end 3 masker, så du har en hel runde her, hvor der ikke skal låses noget garn omme på vrangsiden. Du skal stadig undervejs trække godt tilbage i dine masker, sådan så dit arbejde det stadig har lidt elasticitet i sig her i farvearbejdet. Godt, når vi så har strikket en runde 10, hvor vi har strikket ansigtet og øjnene her, så bryder jeg garnet på ansigtsfarven og øjenfarven her. Sådan der, så er vi færdige med at bruge det garn. Og jeg vender tilbage til at strikke med den røde og hvide farve. Og nu har vi byttet lidt rundt hernede ved skægget i forhold til da vi strikkede hugen. Så jeg starter med den røde farve, og jeg bytter også rundt på hvad der er dominansfarven, altså hvad for en farve der ligger tættest på i forhold til da vi strikkede hugen. Når vi er færdige med at strikke skægget, så skal resten af projektet her altså være i det røde, og derfor vil jeg gerne have, at skægget kommer til at ligge øverst på projektet. Så jeg tager mine 2 farver her, jeg strækker lige lidt i garnet og lægger dem til, og nu lægger jeg så den hvide farve forrest. Og jeg skal starte med at strikke en rød og 7 hvide, og i midten låser jeg den røde farve bagpå. Når du så er klar til at strikke pind 12, så er det næsten på samme måde som pind 11, men her i midten, altså den 4. maske her i midten af skægget, der skal du altså strikke en rød maske. Så frem for at låse garnet her, så strikker vi bare en rød maske. Jeg starter lige med en rød, strikker 3 hvide, skægget og strikker en rød maske. Så på den her omgang, der undgår vi altså også at låse garnet. Når du har strikket den her omgang, hvor du skal strikke munden her i midten af skægget, så skal du altså blot strikke resten af skægget, ligesom da du strikkede hugen, bare spejlvendt. Og du kan jo tælle, hvor mange masker du skal have af hver farve. Opmærksom på, at pind 13 og 14 er det inde i det hvide, hvor du skal i midten låse det røde garn. Og på pind 15 til 18, der er det inde i midten af de røde masker, hvor du skal låse det hvide garn. Når du så er færdig med at strikke julemanden og har strikket skægget,
Så skal du fortsætte i den røde farve, hvor du skal strikke i glatstrik, indtil dit arbejde måler de antal centimeter, der står i opskriften. Når du så har strikket rundt de antal centimeter, der står i opskriften, at kroppen skal være, så skal du strikke din ribkant hernede i bunden. Det skal jeg gøre med en pind, der er lidt mindre, så jeg har den mindre pind her. Og så kan jeg altså bare strikke med den. Jeg trækker lige min højre strikkepind ud herover. Og så begynder jeg at strikke med den nye pind, og vi skal altså strikke i enkelt rib hernede i bunden. Det vil sige en ret og en vrang. Og det skal vi gøre skiftevis hele vejen rundt. Nu har jeg strikket en hel omgang, hvor jeg har sat nye pinde til, og jeg har strikket skiftevis ret og vrang. Jeg skal blive ved med at strikke i skiftevis ret og vrang, indtil min ribkant den måler de antal centimeter, der står i opskriften. Og vrangmaskerne, dem kan du altså hurtigt genkende ved, at de ligger som sådan en bue her, boble under strikkepinden, og retmaskerne vil ligge fortsat som et V under strikkepinden. Men jeg bliver ved, indtil min ribkant måler de antal centimeter, der står i opskriften. Når du så er færdig med at strikke din ribkant, så skal vi til at lukke maskerne af. Og jeg vil vise, hvordan man lukker maskerne af med en Rooks aflukning. En Rooks aflukning, det er et alternativ til den italienske aflukning, som er en elastisk aflukning, som man skal sy. Når jeg skal finde ud af, hvor lang en garn jeg skal bruge, så sørger jeg for, at mit garn her det når rundt i åbningen, eller på det arbejde, jeg skal lukke af, mindst 3 gange. Og altså hellere for meget garn end for lidt. Så bryder jeg garnet og får garnet op på en uldnål. Og så er jeg klar til at sy. Når vi laver en Rooks aflukning, så er det 2 bevægelser, vi skal gentage. Jeg tager min højre uldnål og fører ind gennem 3 masker fra højre side. Fører garnet hele vejen igennem. Du kan altså godt fjerne din maskemarkør her, og med fordel træk højre strikkepind lidt ud. Så nu har jeg trukket mit garn igennem 3 masker, og jeg løfter her fra venstre side, løfter jeg den yderste maske af. Så tager jeg nålen igennem 3 masker igen. Og løfter den yderste maske af. Og sådan bliver jeg ved hele vejen rundt, og jeg strammer altså ikke særligt op. Men jeg sørger også for, at det ikke bliver for løst. Og den yderste af. Undervejs så kan du lige trække lidt i garnet her, så du sørger for, at det ikke bliver for stramt, fordi så bliver den heller ikke elastisk. Gennem 3. Og løfte den yderste af. Det gør du hele vejen rundt, indtil du har 2 masker tilbage på din strikkepind. Når du så kun har 2 masker tilbage på strikkepinden, så fortsætter du faktisk på samme måde. Tager nålen igennem de 2 masker, løfter den yderste af og løfter den sidste af ved at gå ind for højre side og trække tråden igennem. Så har vi altså syet hele vejen rundt og fået lukket vores masker af. Så skal jeg her til sidst, der kan jeg se, at der lige er en lille åbning her fra starten og slutningen, så der syr jeg lige sammen. Så jeg går ind i den første maske herover og trækker tråden igennem. Og så fortsætter jeg lige henad her, over en maske herom på vrangsiden. Sådan der. Så kan jeg altså se, at jeg har fået samlet det fint her ved omgangsstarten. Så hæfter jeg enden herom på vrangsiden, og jeg starter med at tage nålen igennem en maske. Og jeg undlader at trække garnet hele vejen igennem, for jeg vil gerne ind i den lykke, der er her, så jeg kan binde en knude på garnet. Så bevæger jeg mig ned langs en retmaskerække her på vrangsiden. Jeg har ikke så mange masker.
Jeg har ikke så mange masker her at følge ned, så jeg hæfter altså også lige resten af enden her oppe i mine vrangmasker her i det glatstrikkede. Og der bevæger jeg mig skråt igennem vrangmaskerne. Sådan der. Hvis du har en lidt længere ribkant hernede i bunden, så kan du altså bare fortsætte med at hæfte i retmaskerne. Man skal gerne hæfte enden igennem 7-8 masker. Så bryder jeg garnet her 1 centimeter fra mit arbejde. Når du er klar til at samle masker op til dit ærmegab, så skal du starte hernede i bunden ved dine lykkeopslag. Jeg har lavet 4 lykkeopslag. Jeg har et liggende her, her, her og her. Jeg starter ude i de 2 yderste, og jeg starter her med at samle en maske op. Jeg har min garnende her i højre side, og trækker tråden igennem. Og jeg samler op her ved siden af, så har jeg samlet op i mine lykkeopslag. Så bevæger jeg mig ud her langs siden, hvor vi kan se vores kantmasker, de er blevet til de her knuder, der ligger herude langs kanten. Vi skal samle masker op lige foran de her knuder. Der ligger nogle masker, vi kan følge. Så lige foran knuderne, der samler vi masker op for at få den pæneste overgang. Jeg starter med lige at samle en maske op her i hjørnet. Så jeg starter med, jeg har samlet 1 maske op her, samler 1 mere op, og så springer jeg den tredje over, sådan så vi kun samler 2 ud af 3 masker op. Så jeg springer denne maske over og går videre til den næste. 1, videre til den næste, 2, og springer 1 over. Og sådan her fortsætter jeg altså hele vejen rundt, indtil jeg har de antal masker, der står i opskriften, jeg skal bruge. Når du så er hele vejen rundt, og det passer med, at du skal samle den sidste halvdel af dine lykkeopslag op, så kan du blot samle dem op hernede i bunden. Og så placerer jeg en maskemarkør. Når du nu skal til at strikke din ribkant her i ærmet til vesten, så strikker du blot skiftevis ret og vrang, indtil din ribkant den måler de antal centimeter, der står i opskriften. Når du så har gjort det, så lukker du blot af på samme måde, som vi gjorde ned i bunden af kroppen med en Rooks aflukning. Og så gør du det samme på det andet ærmegab. Jeg er klar til at samle masker op her i min halskant. Jeg starter heromme mellem højre forstykke og bagstykket, det vil sige heromme bagpå. Så skal jeg samle en maske op i hver maske her langs nakken. Så skal jeg samle op i cirka 2 ud af 3 masker her langs forstykket, i hver maske foran, og i cirka 2 ud af 3 igen herover ved langs højre forstykke. Og undervejs så skal jeg også samle en maske op i hvert hjørne, og det er altså her mellem overgangene fra nakke til forstykkerne her, og fra forstykkerne og ud til halsen. Jeg starter heromme i nakken, og når jeg skal samle op heromme i nakken, så samler jeg op i alle de her masker, som vender som et V for at få den pæneste overgang. Jeg starter herover i den første maske her, som vender som et V, stikker min strikkepind igennem, og jeg har min garnende i min højre side, og så henter jeg garnet. Går jeg videre til den næste maske herover og samler op. Det gør jeg hele vejen hen, samler en maske op i hver maske. Nu har jeg samlet op hele vejen hen. Jeg samler en maske op her i hjørnet, og så skal jeg ned og samle masker op her langs mine kantmasker her langs forstykket, venstre forstykke. Og jeg har igen, ligesom da vi samlede op til ærmerne, er der de her knuder, vores kantmasker, som ligger ude langs kanten, og jeg samler masker op lige foran de her knuder. Så jeg går op her, helt op lige før en knude,
Sådan der. 1 maske. 2. Springer en maske over, går videre til den næste. 1 og den næste 2. Sådan fortsætter jeg hele vejen ned. Og så jeg kommer herned, så samler jeg igen. Når jeg er kommet helt ned fra enden her, så samler jeg igen en maske op her i hjørnet. Samler op i maskerne, som vender som et V hernede foran halsen. En maske op i hjørnet, og i cirka 2 ud af 3 masker her langs højre forstykke. Og samler til sidst en ekstra maske op i hjørnet. Og sådan her samler du altså masker op, indtil du har de antal masker, der står i opskriften, du skal bruge. Når du så har samlet masker op hele vejen rundt i halskanten, kan du placere en maskemarkør. Og så er du klar til at strikke enkeltrib, altså skiftevis ret og vrang hele vejen rundt. Og du skal blive ved med at strikke i enkeltrib, ret og vrang, indtil din halskant måler de antal centimeter, der står i opskriften. Nu er jeg så færdig med at strikke halskanten i enkeltrib, og jeg skal til at lukke af i en Rooks aflukning. Når vi er færdige med at lukke af med Rooks aflukning, som du altså både har gjort på dine ærmer og ned i bunden af kroppen, så skal vi have syet halskanten ned. Så normalt så vil jeg måle garn op, så det kan nå rundt 3 gange rundt i halskanten her, eller rundt i det, hvor jeg skal lukke af. Men nu tager jeg altså lidt mere garn fra, det vil sige, at jeg sørger for, at den kan nå 6 gange rundt, så vi også kan sy halskanten ned bagefter. Så jeg er sikker på at have nok garn første gang. Når jeg så har målt en god lang længde af her til garn, så begynder jeg altså bare at lave en Rooks aflukning, som vi kender den. Når du så har lukket alle maskerne af, så vender jeg trøjen på vrangen, og så skal vi til at sy halskanten ned. Tag lige en nål med igennem her. Og så skal vi så til at sy vores halskant ned. Og det er vigtigt, at vi syr halskanten meget løst ned. Den skal kunne komme ned over et hoved. Jeg syr i hver anden maske, og heromme fra vrangsiden syr jeg i det, som vi kan se ligner retmasker, men som på retsiden heromme er vrangmasker, så det er dem, der løber her. Så jeg starter med at tage se retmaskerne her, og gå ned i bunden, stikker nålen igennem, og så trækker jeg lige hele vejen igennem her, så jeg lige får halskanten ned. Og det der jo så er retmasker heromme, går jeg op i toppen. Det er toppen af vrangmaskerne herovre på retsiden. Og så trækker jeg igennem. Og det er altså vigtigt, at vi får syet løst sammen. Så går jeg videre til næste retmaske række her, og går op i, jeg kan også vende den sådan her, går op i toppen af den herop. Sådan der. Og syr løst sammen. Går videre til den næste. Den gemmer sig herinde bagved. De ligger ligesom som sådan nogle V'er, de her retmasker, når vi skal finde dem heromme på vrangsiden. Går ned i bunden og op i toppen. Der. Sådan der. Og sådan fortsætter jeg altså hele vejen rundt, hvor jeg kun syr i hver anden og sikrer mig, at det er syet løst sammen. Nu har jeg syet min halskant ned hele vejen rundt, og jeg skal have hæftet mine ender. Jeg går ind i en maske her fra vrangsiden og undlader at trække garnet hele vejen igennem. Og så vil jeg gerne igennem den lykke, der er her, opbinder en knude på garnet. Sådan der. Og så bevæger jeg mig altså skråt ned igennem mine vrangmasker heromme på vrangsiden. Jeg kommer ind i den første her.
Og bevæger mig skråt ned igennem en 7-8 masker. Sådan der. Trækker garnet hele vejen igennem. Og så bryder jeg garnet cirka 1 centimeter fra mit arbejde. Og så skal du bare have hæftet resten af dine ender.